Indblik er vores nye kommunikationsstrategi til de studerende på pædagoguddannelsen i IKAST. I Indblik der vil man kunne se forskellige videoer af, hvad der foregår her på stedet. Blandt andet vil vi fortælle om vores forskningsudviklingsaktiviteter, og vi vil også fortælle om, hvad der foregår i vores internationale arbejde. Indblik vil også give indsigt i, hvad der foregår i huset generelt af studieaktiviteter. Den 15. marts var der ansøgningsfrist til pædagoguddannelsen i IKAST på kvote 2. Og vi er gået frem med 10,4%, og det er mega fedt. Tusind tak til alle jer studerende, som har været med til at like vores Facebook-side, og som har fortalt jeres venner om pædagoguddannelsen i IKAST. Det er rigtig vigtigt, at vi får fortalt om, hvad for et sted vi er, og at vi har masser af ansøgere. Tak. Der er lige kommet en ny studiemiljøundersøgelse her på pædagoguddannelsen i IKAST. Studiemiljøundersøgelsen er jeres stemme ind i uddannelsen, og nu skal vi til at behandle studiemiljøundersøgelsen sammen. Med studiemiljøundersøgelsen kan vi forbedre studiemiljøet her, og det er et enormt vigtigt fokuspunkt for mig som leder, at pædagoguddannelsen IKAST er et rigtig dejligt sted at være, både som studerende, men også som underviser. I VIA er der mange af jeres undervisere, som når de ikke lige underviser jer, forsker eller deltager i andet udviklingsarbejde. Det er der blandt andet kommet et helt nyt tidsskrift ud af fra pædagoguddannelsens ledernetværk. I det her tidsskrift, der skal vi snakke om vuggestuepædagogik, vi skal snakke om småbørn og sprog, vi skal snakke om overgangen mellem børnehave og skole, den nyeste viden inden for Facebook og pædagogik, og igen skal vi en tur til Uganda, så det er bare at gribe fat i det her nyeste tidsskrift. I finder linket her. Hej, jeg hedder Camilla, og jeg underviser på pædagoguddannelsen i IKAST. Det er en del af Campus Silkeborg, og jeg er i gang sammen med min kollega fra Studentervæksthuset i Silkeborg i gang med at etablere en satellit af Studentervæksthuset i IKAST. Vi arbejder med at facilitere de studerendes egne idéer. Hvis I har lyst til at følge os eller har konkrete spørgsmål, så kan I kontakte mig på den her mail eller på det her link. Her på pædagoguddannelsen er vi glade for, når de studerende er her, men vi er også glade for, når de ikke er her, når de er i udlandet. Derfor er det rigtig fedt, at når DEA-fonden nu udlover 3 millioner kroner til studerende i udlandsophold og i udlandspraktik, så det er bare med at komme afsted, det er bare med at komme ud og få nogle erfaringer uden for landets grænser. Tag fat i jeres internationale koordinator, Jens Christian Hansen. I finder hans oplysninger lige her. Når man underviser her på pædagoguddannelsen, så er det primært selvfølgelig at undervise de studerende. Men vi laver rigtig mange forskellige ting samtidig med. Og noget af det, jeg selv er i gang med lige nu, det er at tage en masteruddannelse, det der hedder en master i vejledning. Og det skal jeg bruge både som studievejleder og i det hele taget i forhold til, hvordan vi vejleder studerende på uddannelsesstedet. Jeg skal til at skrive mit speciale her i foråret, og det bliver vanvittigt spændende. Jeg skal skrive om refleksionsbegrebet og skrive om, hvordan man skaber refleksion hos studerende og kan hjælpe de studerende på vej med at reflektere over forskellige ting. Så det glæder jeg mig rigtig meget til. I forlængelse af det, så er det her med refleksionsbegrebet noget, jeg har været rigtig meget optaget af, og jeg har faktisk skrevet en bog, der handler om vejledning og refleksion, og den er målrettet mod praktikvejlederne og mod de studerende på uddannelsen. Jeg går på pædagoguddannelsen i IKAST, og det er jeg rigtig glad for, både fordi at man har et tæt sammenhold med underviserne her, men også det sociale netværk her. Det er alle årgange, der snakker sammen, og man vokser ligesom med opgaverne, der bliver stillet herude. Så det er jeg rigtig glad for. Noget, der gør, at jeg når de mål, jeg gerne vil som studerende, er, at jeg har en rigtig god relation herude til mine undervisere og til mine medstuderende. Og det er med til at kvalificere mig til mit videre virke som pædagog senere. Fordi vi arbejder rigtig meget med relationsdannelse i IKAST. Jeg er glad for at gå på pædagoguddannelsen, fordi at vi på mit hold har et rigtig godt sammenhold, og vi er gode til at hjælpe hinanden der, hvor der måske er nogle barrierer. Udover det, så kan jeg rigtig godt lide, at underviserne går ind med stort engagement, og de altid er forberedt til de forskellige timer. At være studerende her, det er spændende, det er hårdt, det kræver engagement, og det kræver, at man er villig til og vil gå ud over de grænser, som man normalt har med sig. På VIA i IKAST arbejder vi meget med peer-to-peer vidensdeling, hvor at jeg lærer ikke kun nye ting fra mine undervisere, jeg lærer også meget af at have gruppesamarbejde med mine medstuderende.
som giver mig nogle færdigheder, nogle kompetencer i forhold til min uddannelse, som jeg skal bruge fremadrettet. Så mine studiekammerater får lige så meget ud af min viden, som jeg gør af deres viden. Jeg hedder Marianne Merrild, og jeg har været i praktik her på pædagoguddannelsen i IKAST. Jeg studerer kandidat i generel pædagogik på Aarhus Universitet, og i den forbindelse har haft mulighed for at komme ud i løbet af efteråret og være i praktik her i IKAST. Det har været en meget, meget spændende og lærerig proces. Jeg har deltaget i undervisningen, jeg har observeret undervisningen, jeg har deltaget i vejledning, og jeg har fulgt de studerende i deres første praktik. Jeg har både fået selvstændige opgaver, og jeg har fået opgaver, hvor jeg skulle samarbejde med andre undervisere herude. Det har givet mig et helt unikt indblik i, hvad det egentlig er, man laver som underviser. Hvad sker der egentlig bag facaden? Hvordan forbereder man sig? Hvordan er de studerende? Hvordan takler man de studerende? Og hvad kan der opstå? Jeg har også fået testet mig selv. Kan jeg lide at undervise? Kan jeg lide mødet med de studerende? Så alt i alt så har det været en meget lærerig proces, hvor jeg har fået et helt fantastisk indblik i, hvordan det er at være studerende. Og så er jeg blevet mødt med undervisere, som har inddraget mig og sagt, kom indenfor og vist mig, hvordan deres arbejdsliv er. Og det har været rigtig spændende for mig og udfordrende. Jamen, jeg vil gerne sige tak til alle undervisere på pædagoguddannelsen i IKAST. Jeg vil også gerne sige tak til administrativt personale, fordi I har taget så rigtig godt imod mig. Tak fordi I har givet mig chancen for at kigge ind i jeres verden. Tak for alle de udfordringer, I har givet mig. Og tak fordi I har troet på mig i hele processen. Det er jeg meget glad for. Gennem Peer-to-Peer, der bringer vi de studerendes ressourcer i spil på tværs af overgangene. Tak fordi I så med.